Tak for det, formand. Tak, kolleger. Tak, kommissær Simpson. Tak for debatten her i aften. Det glæder mig, at der har været så bred opbakning, så bred politisk forankring til det her vigtige emne, fordi det er utrolig vigtigt, at der virkelig er et bredt funderet ejerskab til det med at sætte turbo på udbygning af havvind. Et par enkelte nedslag fra debatten. Jeg synes, kommissæren beskriver det fuldstændig rigtigt i forhold til, at EU vitterligt er verdensførende på det her område, at EU er et powerhouse. Og jeg tror også, det er vigtigt, at vi understreger de også industrielle perspektiver, der er forbundet med det her i forhold til skabelse af jobs i Europa, i fald, at vi bliver ved med at holde fast i de fordele, vi vitterligt har på det her område. Men det kræver jo, at vi handler. Det kræver, at vi ikke bare hviler på laurbærrene. Much needs to be done, tror jeg, kommissæren sagde. Det vil jeg også gerne gøre til mine ord. Så er det et fælles træk i debatten, at tempoet skal op. At vi simpelthen er nødt til at have ambitionerne i vejret, hvis det er, at vi skal leve op til vores egne handlingsplaner og strategier på området. Så det betyder så, at nu skal vi jo koncentrere os om at få implementeret i lovgivning alle de ord og bemærkninger, som er faldet her i aften, og som rapporten er udtryk for. Og må jeg tilføje i øvrigt, jeg synes også, der var mange ordførere, der havde rigtig godt fat i bemærkningerne omkring det her med autonomi, at i fald, at vi lykkes med at bygge ud med vedvarende energi i det tempo, vi gerne vil, jamen så øger vi jo vores autonomi, så gør vi os uafhængige af sjejkerne i Mellemøsten og af Putins jerngreb i forhold til at bruge energi som våben. Så what's not to like, det er se om at komme i gang. Lad os få udbygget med vedvarende energi, lad os få hævet energieffektivisering. Det gør Europa mere uafhængig af omverden, når vi på den måde kan nedbringe importen fra tredje lande. Og til allersidst, jeg glæder mig til at føre strategien ud i livet. Det haster. Tak for ordet.